Det er bare mig. Og så kan man se, at vi, det eneste, vi sådan set mangler, det er at få malet. Det er gråt, og så få nogle plader på. Det kommer til næste år, pladerne. Det kan ikke blive i år. Nej, det skal tørre. Ja, ja. Det skal det.